alle sammen. I dag vil jeg lave en læbemadshaul. Der er også nogle lipgloss med. Der er nogen, der vil synes, at jeg ikke har særlig mange læbemader. Så er der nogen, der vil tænke, oh my god, hun er nødt til at skære ned på så mange læbemader, hun har. Men jeg synes ikke selv, jeg har særlig mange læbemader, og jeg har overhovedet ikke meget lipgloss. Men jeg er rigtig glad for min læbemad, og jeg bruger det rigtig meget. Der er rigtig mange af mine læbemader, som der ikke er så meget tilbage af. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg starter med min læbemad. Og jeg er stor fan af The Body Shop. Så dem har jeg også et par stykker af. Jeg har sådan nogle her sådan noget læbemad roll-on, et eller andet fra The Body Shop. Den dufter rigtig godt. Sådan lidt. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad den dufter af. Bær. Der står i hvert fald, den dufter af bær. Men den er jeg rigtig glad for. Jeg bruger den ikke så meget, men whatever. Og så har jeg en mere af dem. Det er med appelsin. Den bruger jeg ikke så meget som den anden, fordi den dufter godt, men den smager ikke så godt, når man har den på læberne. Smager den ikke særlig godt. Den dufter virkelig godt. Den dufter af appelsinjuice. Sjovt nok. Men den er rigtig god, synes jeg. Og så har jeg en mere. Jeg tror, det er den The Body Shop, jeg bruger mest. Men den er ret ny, så den har jeg ikke brugt så meget af. Den er ikke så gammel, så det er den her. Den er jeg rigtig glad for, og så står der lol der. Det kan bare lidt tænde fødder. Og den her, kollektionen hedder Born Lippy, og det er også fra The Body Shop. Den dufter vildt godt. Jeg har ikke brugt så meget af den endnu. Men. Og der står her, at den smager af jordbær. Strawberry lip balm står der. Og så har jeg også en fra den der Born Lippy kollektion. Jeg tror faktisk alle deres læbe på mad og sådan noget, de hedder Born Lippy. Sjovt nok. Men jeg har den her. Den findes der et par stykker af. Jeg finder den med vandmelon og min veninde, hun har den med bær også. Den dufter også rigtig godt. Den her, den er sådan lidt speciel. Man kan ikke holde ud til at have den på læberne i særlig lang tid. Jeg har ikke brugt så meget af den, men ja, det bruger jeg ikke så meget. Og så har jeg der er mange, der ikke rigtig kan finde ud af at udtale navnet, men mig og min mor, vi er blevet enige om, at det er et fransk navn, så vi blev enige om, at det hedder Yves Rocher. Der har jeg sådan en læbemad her med hindbær. Den dufter virkelig godt. Den er vildt god at have på læberne, og den dufter altså virkelig godt. Den kan jeg dufte hele tiden. Den duften vil forsvinde lidt. Jeg ved faktisk ikke rigtig hvorfor. Og så fik jeg engang sådan en prøve læbemad. Den har jeg ikke brugt sådan. Jeg ved faktisk ikke hvorfor, for den dufter faktisk rigtig godt. Men det er også en fra det der Yves Rocher. Ja. Med vanilje. Den ser sådan her ud. Gider fokusere. Nå, men den er sådan lidt, jeg ved ikke om den viser det på kameraet, men den er sådan lidt orange. Og man kan overhovedet ikke se, at man har den på, når man har den på. Der er ikke noget glimmer i eller noget som helst, men jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg bruger den sådan. Eller hvorfor jeg ikke bruger den. Den dufter rigtig. Prøv at se her, det er Ottos Knorr. Det er sådan en stiv pen. Prøv mig. Det er lidt stiv. Jeg vil lige gerne med filme. Gider du godt gå? Ja. Det er min bror, men ligegyldigt. Jeg skal nok lige klippe det væk. Men ja, jeg fik engang en læbemad til min fødselsdag. Jeg kan ikke lige huske, hvem jeg fik den af, og jeg ved heller ikke, hvad mærket er overhovedet. For den mærke, der hedder Yeah, eller sådan noget. Men den dufter altså også rigtig godt.
Og så er der sådan en spejl på. Det bruger jeg ikke for det ret ridset. Så den ser sådan her. Den har jeg heller ikke brugt så meget af. Men. Og jeg kan rigtig godt lide æreslæbepomade, men jeg har kun én. Fordi at det går ved, at det kan koste 80 kroner. Eller 70 eller ligegyldigt. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget det koster, men jeg mener, det koster 80 kroner. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke har så mange. Jeg overvejer at gå ned og købe et mere. Der er lige kommet, eller den er ikke helt ny, men der er lige kommet en lilla med passionsfrugt. Den kunne jeg rigtig godt se mig. Den dufter vildt godt. Men jeg har den gule. Og jeg tror, hvis den hedder Lemon Drop. Jeg kan ikke helt huske det, men jeg mener i hvert fald, det er den stil, den hedder. Og den har jeg altså brugt sådan okay meget af. Den er mega god. Men i så fald, den er rigtig glad for. Og den dufter virkelig godt. Den kan jeg rigtig godt lide. Den er meget beskidt. Jeg har den sådan lidt mere over det hele. Så er der også ære sådan her nede i bunden. Men min hund, den bed den første af dem, jeg havde. Den bed den i stykker. Men jeg har den faktisk endnu. Jeg prøver at hente den. Ja. Men den har jeg endnu, og den er godt tykket i stykker. Eller, den er i hvert fald bitte godt i stykker. Min hund kan godt lide duften af den. Så når jeg har det på læberne, så vil den meget gerne slikke det af. Det er ret klamt. Men. Og så har den bitte et godt stykke af den af der. Og der. Og så da jeg så fandt ud af, at han havde gjort det, så købte jeg så en ny. Ja. Og så skar jeg noget af det af heroppe. Fordi jeg synes, det var ret klamt, han har slikket på den, men jeg bruger den stadig. Det kan være lidt ulækkert, men det gør jeg altså. Og så her vinder mine læber og min hud og mine hænder og alt det er virkelig sart. Vi har hudsygdomme i vores familie. Vi har eksem. Det er rigtig træls. Der er faktisk for tiden her i armene og ned på benene. Det er virkelig irriterende, og det klør. Og mine læber, de tager virkelig meget ud, så min far, han købte en læbemad til mig. Han synes, den var god, og den dufter af vaseline eller sådan et eller andet. Nej, den dufter altså ikke særlig godt, men den ser sådan her ud, og det er det her mærke. Den er ret sjov, hvis man presser man det sådan ud. Og så smører man det så på. Den er sådan lidt mærkelig, synes jeg. Men den bruger jeg rigtig meget. Den har jeg med overalt her for tiden. Ja. Og så har jeg, altså det var bare sådan en normal læbemad. Jeg har 3 normale læbemader, som jeg synes er normale. Og så har jeg Mentolatum lip balm. Den dufter altså heller ikke helt for godt. Puha. Den er god for læberne, og den har jeg altså ikke brugt særlig meget af. Så. Kan det komme ned? Ja. Og så har jeg en læbemad i mit penalhus. Det har jeg altid, fordi at og i skolen, når jeg bliver nervøs, så får jeg tørre læber. Det er ret mærkeligt, men det gør jeg altså. Der har jeg en læbemad i mit penalhus. Den kender jeg godt. Jeg har lige skrevet mit navn på den. Altså, det er, når jeg keder mig, så tegner jeg. Men det er bare sådan en normal læbemad. Den dufter af normal læbemad. Sådan, som jeg synes dufter normalt. Så, ja. Og så videre til lipgloss. Det skal I ikke regne med, at jeg har særlig meget af. Jeg har 5 eller 6 lipgloss. Jeg har altså ikke særlig meget, men det er fordi jeg bruger det. Jeg bruger det ikke særlig meget. Jeg bruger mere læbemad. Så det bruger jeg ikke særlig meget. Men i så fald, jeg har den her fra H&M. Den er ret smart. Der er en i hver side. Den ene ser sådan her ud. Den er sådan lidt lyserød. Den er faktisk rigtig sød. Jeg forstår ikke helt, hvorfor det ikke egentlig er, jeg bruger den. Men det gør jeg altså ikke. Og så i den anden side, der er den sådan lidt mere rødlig i det. Der er også noget glimmer i og sådan noget. Det er faktisk den, jeg bruger mest af dem, når jeg endelig skal det på. Den er heller ikke så tydelig, som den anden den er. Skal lige se der. Den synes jeg ikke er så tydelig som den anden. Den anden den er mere sådan lyserød og sådan.
Og så har jeg en her fra Gosh. Den købte jeg i Spanien, tror jeg. Og den hedder Brilliant af Levres, eller sådan et eller andet mærkeligt. Men den er sådan her. Den er sådan lidt nasty, når man tager den på. Og så smager den heller ikke særlig godt, når man har den på læberne. Ja. Og så har jeg den her fra Retro Lips. Den er super flot, når man har den på. Den er vildt flot. Favorite Lip Shine hedder den. Den er vild. Den er så smuk, når man har den på. Fordi den ikke er så tydelig. Det er bare rent. Det er sådan glimmer. Men den smager virkelig dårligt. Den smager så klamt. Det er helt vildt. Den smager puder eller foundation. Eller sådan. Den smager overhovedet ikke godt. Så nogle gange, når jeg skal have den her på, der tager jeg en eller anden læbemad indenunder, der jeg synes, det smager godt. Fordi ja, så er det sådan lidt, så smager det noget andet. Og så har jeg den her Manhattan Water Flash Lip Gloss. Skal vi se, hvad den hedder. Nå, det står der ikke. Der står ikke, hvad den hedder. Det er også på tysk, så køb den i Tyskland. Den er også helt vildt sød. Den har sådan en altså, den er ikke helt rød, og den er sådan lidt en mellemting mellem koral og lyserød. Men den er virkelig sød. Den er mega sweet, når man har den på læberne, og så smager den virkelig godt. Den smager virkelig godt. Den smager sådan lidt af frugt på en anden måde, men den smager godt. Så har jeg en lipgloss, som jeg har haft, siden jeg var lille. Meget lille, men altså, det er som om, jeg ikke kan lugte noget af, for jeg tror, den dufter i hvert fald af frugter. Jeg har engang været meget vild med Hello Kitty. Det tror jeg alle piger har været. Altså sådan her. Det er fra H&M. Ja. Og den, det er simpelthen noget, den hedder. Nej, den hedder ikke noget. Det vil jeg sikkert heller ikke vide. Jo, Dream Fruits. Og så er den her fra Perfect Girl. Det var en, jeg engang fik i det er en prøve, det her, at den helt store. Den store, den er selvfølgelig større og sådan lidt bredere. Den her, den er. Jeg vil virkelig godt finde den store af dem. Jeg kan virkelig ikke huske, hvor jeg har fået den her prøve hen. Jeg tror, det var i USA, da jeg var afsted. Den er ret nasty, men den smager også rigtig godt. Der står ikke noget, hvad den hedder. Men det er i hvert fald en B24. Eller det er nummeret på den. Den er vildt sød, når man tager den på læberne også. Den har sådan lidt en skær af lilla, og sådan lidt, der glimmer i, og så står der Perfect Girl der. Den her, den er rigtig lille, og jeg har tabt den flere gange, når man tager det på. Så kan man godt glide ud af hænderne, fordi den er så lille, men man er jo lidt vant til, at de er lidt større. Så der skal man altså lidt passe på, så man i hvert fald foretrækker at købe den store, tror jeg. Nå, men det var alle mine læbepomade og mine lipgloss. Som sagt, jeg har altså ikke særlig meget. Jeg vil godt have mere, selvfølgelig. Jeg har sikkert læbepomade alle mulige andre steder, som jeg ikke lige helt ved, hvor er. Men ja, I må gerne subscribe og kommentere, hvis der er noget, I ikke kunne lide, og noget, I godt kunne lide. Og ja, vi ses. Hej hej.